Her har vi en enkelt sang om frihed, eller Simple Song of Freedom, med anslag. Og den kører i 4 fjerdedele, det vil sige, at du har 1, 2, 3, 4 toner inden for hver takt. På G er der så 1, 2, 3, 4. På D er der 1, 2, 3, 4. Og så videre. 1, 2, 3, 4. Skift til D. 1, 2, 3, 4. Skift til E-mol. 2, 3, 4. Og så kom og syng en enkel sang om frihed. 2, 3, 4. Syng den, så den alle kan få. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Lad mærke til, at jeg markerer det første slag. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kom og syng en enkel sang om frihed. Og læg mærke til, at når du spiller G anden gang, så var den i to takter. To takter. Kom og syng en enkel sang om 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og så skifter du den C. Syng den, sådan alle. Men det kan man hurtigt blive træt af, så nu i stedet for at tælle til 4, det vil sige 1, 2, 3, 4, så tæller vi overne med 1 og 2 og 3 og 4 og også. Så spiller vi 1 og 2 og 3 og 4 og. Kom og syng en lille sang om frihed. 1 og 2 og 3 og 4 og. Men det kan hurtigt blive noget værre, noget at lytte til, fordi at det er ligesom om akkorderne de falder ind i hinanden, og det skal de ikke gøre. Derfor skal vi markere det første slag. Så har jeg ned, ned, op, ned, op, ned. Ned, ned, op, ned, op, ned. Kom og syng en lille sang om frihed. Syng den sådan. Ned igen med pegefingeren, op med pommelfingeren, ned med pegefingeren, op med tommelfingeren.